Sådan her, så filmer vi den her. Dag 2, lige begyndt. Klokken er vel 6:30. Klokken 6:00 præcis, var det som der får en raket gennem stuen, hvor vi så 160 mennesker. Så fløj alle de her super heldige pilgrimme ud af døren. Og jeg og Andreas var forstået sådan at kigge lidt på hinanden og tænkte, wow, okay, så er det altså nu. Mås.